ser med i WeJ Gamers reklamer. Og det her, det er ikke sponsoreret af nogen. Vi er faktisk lidt lunge. Og nu er vi nået til peberholderen. Den er så smart. Den er i lortebrun og i tidsskud. Hej alle sammen. I kan også købe vores helt hjemmelavede WeJ Gamer controller. Masser af nye features. Blandt andet home-knappen er en lækker nylaget og andre ting. Den er mega lækker, 5.000 kroner, lige man har i baglommen, skide billig. Og så har vi også et WeJ Gamers fodboldspillet. Rigtig billigt, 5.000 kroner oven i hatten, gratis lige oven i. Hey Viggo, har du nogle flere firma i det her, vi kan tjæle? Wow! Ja, der blev du forskrækket, Anders. Det er godt, fordi hvis du godt kan lide at blive forskrækket, så burde du købe den her. Den er uhyggelig. Og den står så her på min mannequin. I kan se mig have den på. Og det er så min mannequin. Og prøv at se, når jeg har den på, så er jeg bare så uhyggelig. Wow, wow, og man kan rigtig meget se ud igennem den. Joho. Og ved I hvad? Den er bare så billig kun 700.000, altså. Det er jo lige, hvad man har i lukken, ikke også? I hvert fald, I kan købe dem, og farverne er denne slags farve, og den er unik. Der findes kun 7 milliarder af den, altså. Den bliver kun solgt i hver eneste Halloween-butik nogensinde. Den er bare så unik. Hej! Nu skal I se på den nye iPhone. Vent lige lidt. Den nye iPhone, som jeg har fået fat i, og min assistent har også, men mest mig. Det er en iPhone 7, som I kan se der. Teksten er spejlvand, men prøv at se, giv mig den. Ja, god. Nej, jeg vil også være med. Og så se, prøv at se, iPhone 7. Ja, og ja, iPhone, ja, det er ikke en kopivare. Nej. Vi har fået den af ævle. Vi har fået den af æble. Æble. Ja, og I skal ikke ringe til politiet. Nej. I kan få den, hvis I kommer hjem til os. Ja, hjem til os. Vi bor på iPhone-gade. Ja. Vi bor ikke på iPhone-gade. Nej. I kan bare få den der. På losseplads. Og se, den er bare så fantastisk. Ups. Den er bare så fantastisk. Og så de nye features, det er så bare, at den ligner måske lige en iPhone 4, men det er okay. Og der kan man så se vores kamera. Men, ja. Hej! Hej! Jeg vil også være med. Du skal ikke gøre sådan igen. Jo. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, så siger vi desværre farvel til fredagsfilmen. Det var så sådan en slags sæson 1. Og der vil nok, der kommer der sandsynligvis sæson 2. Vi ved ikke hvornår. Det kommer bare. Ja. Nu skal I høre grunden til det. Det er fordi vi ikke rigtig havde tid til det. Vi laver video, fordi vi synes det er sjovt. Og måske har I mærket, at mange af dem er kommet ud om lørdagen, fordi vi er nogle travle mennesker, der ikke har tid til det her. Ja, og det kan I ikke også se ind på vores kanal, så er det næsten kun fredagsfilm, de sidste videoer, det har været. Og så er der ikke kommet særlig mange andre videoer, så er det nok bedre, hvis vi hold en pause med det og kommer tilbage senere. Og ja, det er jo som sagt, fordi vi laver video, fordi vi synes det er sjovt. Ikke fordi, at vi har et løft om, men vi skal lave video. Vi skal lave video! Hvis vi nu er blevet lidt mere... hvis vi nu har fået lidt mere tid til at lave fredagsfilm, så kan det være, at vi starter det igen. Men lige nu er vi bare blevet lidt presset, og nu, når folk skal noget, så er det lidt svært, og man skal redigere det, og det tager lidt tid. Så. Ja, og en lang intro. Outro, men vi ses næste gang.